fuck. Kylling. Så er der mange clips, man ikke rigtig kan bruge i det. Ja, det tror jeg virkelig også. Det bliver skræmt helt væk fra det, så er der en eller anden sikkert og syg. Klokken 4 om morgenen. Sovet 12 timer. Oh yeah. Oh yeah. Det er dejligt. Ja, det er lækkert. Så det er tid til Raven. I set den her smag før. Rose-smagen. Rose. Oh yeah. Oh yeah. Og kimchi i den der. Mix that. Oh yeah. Det bliver helt creamy. Fuck. Det ser meget creamy ud. Det ligner sådan en carbonara. Det gør det ligner ikke noget, der er særlig spicy. Nej. Chilifiguren, den er helt gal. Den er helt gal. De røde, Peter, den er helt gal med Peter. Peter er meget ved at dø. Chilimanden, pas på. Aldrig køb noget med chilimanden. Nice. Oh yeah. Oh yeah. Kaffebutik for sig selv. De siger rigtig mange dumme ting. Stop det der. For de taler til mig. Virkelig ikke smart. Det er overhovedet ikke smart. Er det smart at åbne 24/7? Ja, det er meget sygt. Og der ikke er nogen humans herinde. Altså, det er jo helt flækket. Men prøv lige igen. Hvorfor snakker han også så meget? Den siger så meget lort. Det gør det også. Det gør det i de her lande jo. Og så sagde han, er du Apple Pay? Hold nu kæft, altså. Det fungerer ikke. Det er ikke. Hvor er du virkelig? Hvad siger du så til? Vindkastel. Ja, er det sådan en japansk mand? Det er en japansk vindkastel. Der er for eksempel læben af. Så er det sygt heller. Nå. Den smager mint. Den smager mint. Og hun er lækker, hende der, Peter. Åh ja, jo. Det er jeg kigger lige på det. Det er crazy. Women's University. Starbucks. Holy shit. Selvfølgelig, det er klart. Women's University. Starbucks giver kun mening. Det er rimelig business-minded, vil jeg sige. Bro. Her har vi et rigtig flot træ, og så har vi de her flotte bygninger. Store bygninger. Nu tid. Han ligner ikke en, der løber. Nej. Er det et hotel, det der? Holy shit. Ja, men er det ikke vores hotel, det der, boys? Jo. Vi er på vej hjem. Ja, vi er bare hjemme, vi er lige ved at være der. Vi skal op der. Ja, det er helt deroppe i Ja, venstrebygning. Det er ret dope, det var ret cheap og sådan noget. Det er til aften 3 år, det var i Nå, ja, lige præcis den der deroppe, ja. Det var lige præcis vores. Jo. Jeg synes, det var sjovt, at jeg havde sådan en kage her. Det var kæmpe. Jo. Fanden, det er ikke sådan en klistermærkpakke. What the fuck? Hvorfor skal man købe det her, altså? Fuck, det er dumt. Det er jo ikke noget, hvis det er sådan en super iconic character, det der. Ja. Sådan den her. Fuck. Så synes jeg stod den hver dag. Så. Tegneserien. Smurf-butikken. Jeg har et mål, det er Smurf-butikken. Monster. Smurf-butik. Let's fucking go, baby. Det ser nice. Smurf Theme Park. What the? Nice. Jeg filmede med, jeg vandt den her bamse. Jeg vundet den her bamse. Et try. Kimchi for første gang. Koreaner spiser kimchi for første gang. Hvad synes han om det? Det er meget mærkeligt. Det er meget underligt. Man har ikke prøvet det før. Hvad ser vi om? Kan du lide det? Det er godt. Det er godt. Rigtig gerne. Koreanerne kan godt lide det. Ja. Sådan. Hvis nogen var i tvivl om, hvor mange kalorier du mister på at gå et skridt. Du siger her. 25, nej 0,25, 0,25, 0,25, 0,25, 0,25. Jeg har lige tabt mig minus 6,75 kalorier. Du har lige tabt en delle. Bro, jeg har lige tabt en hel delle, bro. Det er helt mærkeligt måde. Det er ikke sådan, de danske kort ser ud. Det er ikke sådan, kort ser ud. Nej, det ser sjovt ud. Det er forkert. Det ser meget specielt ud. Centrum er der. Ja. Her. De har ikke engang lavet Danmark. Danmark er ikke engang på kortet. Måske i Danmark. Det giver jo ikke nogen mening. USA er jo vesten, så det giver jo ikke nogen mening, at Østfør. Hvad fanden siger jeg? Det skal der. Det er sygt, det er Ramen. Good morning. Så er der morgen. Så skal man vist lige have en is.
Jeg prøver den her. Den ser meget lækker ud. Er den god, Peter? Den smager af den søde kaffe? Faktisk ikke særlig god. Jo. What the fuck? No way, bare kaffe jo. Det smager fucking mærkeligt. Hvor smag? Ja, den er sød med den lille kaffe. Ja, men den smager jo ikke sådan... Ja, det var det. Den er virkelig mærkelig, synes jeg. No way. Det er faktisk okay. Alligevel er det bedre end min. Så står jeg her på et sydkoreansk toilet. Fuck, hvor er det underligt. Der er music. Og så prøv at se det her badeværelse. Fuck, der er et toilet der og der. Det giver fucking ingen mening det her. Det er helt knippet toilet. Fancy music, det er helt væk. Jeg skal have ABC. Jeg fylder med ABC. Hvilket nummer er det? Jeg filmer dig, mens du køber. Jeg gør det, bro. Så skal det der highlight. Vending machine highlights. Ja, kom med Hvilket det. nummer har du? Det virker jo ikke. Tap and go, Apple Pay. Det her highlight går ret galt. Ja, virkelig dårligt her. Jeg skal have den der ABC. Væk Den med ser den. virkelig lækker ud. Det er sådan Ej, hvor er chokolade, det tror jeg. Ja. Den ser virkelig... Levende. De hopper lidt rundt. Den her vil du ikke spise. Den her skal bruge sådan her. Yeah. Jeg vælger ABC, det er bedre valg. Okay, det virker jo ikke. Det koster altså 1.300. Nu kan jeg få ABC. Peter, film mig lige igen. Jeg filmer dig igen. Meget vigtigt. Highlightsen. Fuck. Første minut. Fucking play. Fuck, okay. Pengene rører bare ud. Nice. Ej, eller hvad? Hvad er det? Den er røget ud. Okay, fedt. Okay. Okay, den er spist den. Okay, nummer 24. Fuck, oh my god. Fuck. ABC. Yeah. ABC. Den sidder. Fik mønt tilbage. Den vil have mønt tilbage. Nej, det tager den over. Russer skal spise nu. Lad os se, hvad den er. Lad os se, hvilke bogstaver jeg får. Jeg fik et ting. Nå, fuck, det er sgu da keyboard-taster. Nå. De er som nørder i det her land. De skide koreanere. Skide koreanere, mand. Et ting. Skide koreanere. Jeg skal have en kat. Der er hunde derinde, men... Nej, det er en crazy shop, det her. Den er for crazy. Så syret. Den har det jo godt, den der kat. Den har det godt, den er hyggeligt. Det er nu. Den arbejder i værste sådan det. Den har ikke noget liggende eller noget dumt. Altså, den har ikke opført sig ordentligt. Den har ikke fået noget liggende eller Nu siger jeg den to der. Og så var det med alle. Intens. Fuck, den har det ikke godt. Det er jo crazy, det der. Det der, det er jo helt sygt. Hvad siger du, Peter? Det er meget autistisk her. Skal du have en killing? Ja, jeg vil gerne have den der med de her syge blå øjne her. Det ser helt syg ud. Det ser helt sikkert ud, Den, jeg vil gerne have den der, den her. Som ikke sagt. Er der storks? Og den er nuttet. Jo, det er ødelægger. Det er ødelægge. Den ødelægge. Den vil jeg ikke have. De er også de er helt små jo. De er virkelig små. Fuck, jeg vil ikke have. Ej, hvor er det synd, det der. Yeah. Hente Gangnam. K-Star, bro. Kan man se alle K-Stars'ne? Hvad er det for en gruppe? Super Junior. Flot bjørn. Der er mange af dem. Boys. Der er virkelig mange boys i den der gruppe. Mange boys. Holy shit. Grænse ønsker er rigtig beige. Op der. Den er ret stor. Der har vi BTS. BTS, my favorite band. It's my favorite band. Oh my god, BTS. Damn, Korean road. Nej, det vi kommer til Korea for, er det der, nej, Gangnam hygge. Fuck, det bliver helt, fuck hvor er det dumt. Fy for satan. Bare lave sådan en lyde, når vi er derhenne. Fuck, squid game. Fuck, det er min serie, bro. Fuck, det er mig. Jeg prøver musikken. Hold nu kæft. Nej, hvor sygt. Der er legit Gangnam Style. Ja, det er Gangnam Style. Der er legit Gangnam Style på repeat der. Fuck, hvor er det goofy. Det er noget af det dummeste, jeg nogensinde har oplevet det her. Så er der bare Gangnam Style på repeat lige der. Fuck, hvor er det stupid. Det her. Og alle laver hænderne. Det er ting, vi synes, der er helt vildt dumme. Det er dumt.
Gangnam. Hold da kæft, mand.